Hej, jeg hedder Joachim, og det her er et screencast af menstruationscyklusen hos kvinden. Jeg starter ud med at vise jer den her model her, den her tegning her, af kvindens menstruationscyklus. Og det der så sker, er at vi kan se, at der kommer sådan noget FSH og LH. Det er kønshormoner, og det er som østrogen og progesteron, og det er sådan noget der skal sørge for at livmoderen hos kvinden i hendes menstruationscyklus ikke bliver det bliver gjort klar til en mulig befrugtning. Ja. Og det der kommer til at blive produceret til at starte med er østrogen. Østrogen her, eller hvis vi kigger herned også, så er der sådan et follikel. Det er så slags opbevaringskammer for at ægcelle det hjælper med ægcellen med at ligesom modne sig og beskytte den. Men østrogen det vokser her, det kan langsomt vokse og hernede vokse, og det samme gør progesteron her. Når det så kommer, eller det kommer til, østrogen kommer til at nå et toppunkt, og når det så når det her toppunkt her, øverst op, FSH og LH, det når toppunkt, så er det fordi de har fået positiv feedback, og det er fordi det nærmer sig ægløsningen her. Og så når ægløsningen kommer, så bliver den der follikel ligesom det frigiver ligesom ægget, det river sig ligesom løs fra folliklen, og folliklet det bliver omdannet til de her gule legemer, og så kommer negativ feedback, da FSH sørger for at der ikke bliver produceret mere østrogen, og så begynder der, kan jeg se hende på livmoderhinden. Ja, så kan du se at livmoderhinden den producerer slim. Der kommer til at lave en slimproduktion, så den begynder at vokse her. Det var da de gule legemer de bliver skabt, så frigiver de også store mængder af østrogen og progesteron. Ja, og så begynder hele processen igen. Når man ser lægen frem, fortsætter det, og så begynder hele den her menstruationscyklus at starte forfra. Ja, og så skal vi fortælle noget om, hvordan produceres sædceller. Det gør det inde ved mandens tekst, eller det starter med inde i testiklerne ved manden produceres de. Det startes inde i bare her i testiklen her, hvor det ligesom modnes opbevares, og når de så er modnet og klar, så bliver de sendt gennem et rørsystem videre til bitestiklerne. Ja, og de holder den så også bare klar der, for at man ligesom skal få brug for dem, fordi når man så får sædudgang, så vil de bare begynde ud af det her sædleder her, så kommer hen til urinrøret, og ja, det er bare når man får sædafgang, så bliver det fyret af der. Ja, og så lidt om hvorhen det sker, hvor befrugtningen sker hos kvinden. Det sker i æggeleden, altså her, æggeleden her, og det som efter samleje, så vil
sædcellerne, de vil strømme op igennem, så vil det komme de vil strømme op igennem livmoderhalsen, igennem livmoderhalsen, og så når de så kommer ind til ægget, vil det så befrugte, og det er bare det, der sker. Ja, og så bare lidt kort om p-piller og minipiller, hvordan de virker, og ja, det er bare sådan set, at det er jo noget, som er kemisk fremstillet. Det bruges som østrogen og progesteron, bortset fra at det er noget, man får tilført udefra, inden for, når kvinden de indtager det. Det gør, at ens hormonsystem kommer på pause, altså helt det her menstruationscyklus, det kommer ligesom på pause, så man ikke rigtig selv producerer æg, og hvis man ikke selv producerer sit æg, så kan det ikke komme ikke få ægudløsning, eller ægløsning, hedder det, og så kan man ikke blive gravid, og det er derfor man bruger p-piller, minipiller, p-ring, eller p-plaster, eller bare, ja, det er bare sådan de fungerer.